Jeg filmer. Så har jeg taget et nyt legetøj med i dag. Bare en af kuglerne op på tæerne. Ikke? Yes, kom. Sådan, super. Ja, kom. Glemmer den. 6 stykker. Ja, der. Sådan, godt. Gør dem sammen her. Jeg går på den ene, du skal gå på den anden. Ikke gå før jeg har gået. Kom. Sådan, glemmer det. Kom lige ned. Sådan, taber bare en af dem. Kom, kom. Sådan, glemmer det. Halvvejs. Ja, sådan, lige præcis. Ja, der. Det var det. Ja, kom. Ja, det var ikke godt. Og noget. Sådan. Nej! Op på halvvæk. Det var det ned. Så, prøv igen. Der, kom, så herover. Her. Sådan, lige præcis. Kom, afsted her. Kom, kom, fast, det når du. Sådan, godt. Det var det. Ja, kom. Ja. Kom igen, kom. Godt taget, super. Når jeg har den. Ja, kom bare. Yes, kom ud. Stå. Få den der. Godt. Vente på den, og op og hente den. Sådan, glemmer den. Jeg kan vælge at flugte den, men jeg kan også vælge at lave et skråindlæg. Okay. Så bliv lige stående og kig, hvad der sker. Okay, skråindlæg og op og hent. Kommer der skråindlæg, så kaster jeg ind mod mål. Om du skal have den eller op og vælge, det må du selv om. Kommer der lige på, så kaster jeg ud af. Så er der ligesom to. Der. Kom op. Ja, glemmer det. Så bare 6.